Som sagsbehandler i Aarhus Kommune er det vigtigste opgave at sikre, at borgerne får svar på det, de har søgt om. Det har de brug for. Der er en menneske bag hver eneste ansøgning, som har brug for hjælp, og i hvert fald brug for afklaring på det, de har søgt om. I 2017 og også i årene før, har vi haft svært ved at overholde de sagsbehandlingstider, som byrådet har vedtaget på de forskellige områder. Det sætter vi fokus på i 2018. CF-teamet har vedtaget en handleplan på området, som blandt andet betyder, at vi afsætter ekstra ressourcer til opgaven, som skal være med til at sikre, at vi får nedbragt den pukkel, vi har i øjeblikket, men først og fremmest også at få set på, hvad er baggrunden for, at vi har de her sagsbehandlingstider. Hvordan kan vi få dem bragt så langt ned, så vi har et acceptabelt niveau? Skal vi se på nye løsninger? Er der behov for ekstra selvbetjeningsordninger? Skal fordelingen mellem områderne af ressourcerne måske se lidt anderledes ud? Alt det kigger vi på i 2018 og håber, vi kommer ud på den anden side med sagsbehandlingstider, vi alle sammen kan være tilfredse med.